Godmorgen, Lokke. Det er onsdag i dag, og jeg har sidste skoledag. Og jeg ved ikke, om I kan huske min log for sidste gang. Det kan jeg tydeligt. Præcis i dag, for et år siden, der smadrede mit knæ, og jeg vloggede den dag, sådan også sidste skoledag. Jeg er dog ikke kommet til skade i dag endnu. Klokken er 8, og jeg skal op og have mit tog. Jeg skal ind og spise brunch med Mort. Og så skal vi klokken 11 i skole. Og så tror jeg, jeg skal være i skolen en time eller to. Bare holde sådan noget afslutning. Senere i dag skal jeg få lavet negle med min mor. Og så skal jeg ud og shoppe lidt, for jeg skal til Malta. Og der er lige nogle enkelte ting, jeg mangler. Fordi I var rigtig gode til sådan at kommentere ting, I synes, jeg manglede. Jeg håber, I vil følge med i den her mega hyggelige vlog. We found it. Brunch time. Så har vi lige fået the drinks and the bakery stuff. Jeg ved ikke, hvad jeg kalder man det. Mort og jeg har fået vores mad. Og vi har lige fundet ud af, at skole starter her klokken 9, så vi når ikke rigtig at komme, eller vi når måske de sidste 10 minutter eller et eller andet. Nu vil vi bare spise, altså hvad skal vi gøre, gå eller hvad? Nej, så ja. Lidt obsessed med det. Så har vi lige spist brunch og taget de rester med. Og nu skal vi se, om vi kan nå en halv time i skole eller sådan noget. Super! Jeg er nået at komme i skole i 10 minutter. Kan du sige hej til bloggen? Hej. Taste like. Hej! Hej bloggen! Hej bloggen! Nu er vi ude at købe gave. Så vi lader have fødselsdag snart, og vi skal lige give en gave. Så vi er på gavehunt i dag. Og det er all grønt tema. Kan man ikke købe sådan en der boks derhen? De grønne. Ej, det er sjovt. Den der grønne. Ja, så kan man med sådan en stor en, så det kan man næsten nemt at holde i. Så. Ej, det er en god idé. Det er sådan total efterligning af hage og så dage. Vi har fundet gave nummer 2. Okay, hvad har vi købt min med? Okay, så vi kommer lige ud af tiger, hvor vi har købt den her cutie pie. De her 2 sæbebobler. Og nogle glas. Så det. Og så er vi stadig på jagt efter noget mere grønt. Nu sidder vi i fældet. Yeah. Hygge, hygge, nygge. Så vi er gået over på skaterbanen for at snakke med Laurits og Vitus. Og ja, vi er her alle sammen. Men de gider ikke tale med os. Nej, de bliver ved med at skate. Hvad kan se i? Laurits er i den gule bluse, og Vitus er i den blå. Og de har det meget akavet med, at vi er her. Kender du dem? Laurits? Laura Guffen. Værsgo. I dag har været en sygt hurtig dag, altså jeg føler ikke, jeg har fået filmet noget, men på vej hjem nu. Hej hej. Nu sidder jeg her ved Waves, min mor har hentet mig, og jeg er lige blevet testet. Klokken er lidt i 3, og jeg skal få lavet mine negle, og jeg er mega spændt. Jeg har fået lavet mine negle, og de er ikke blevet pæne. Jeg vil gerne have lavet dem om. De er alt for små, og sådan, det ser bare ikke pænt ud. Sådan lidt klumpeagtigt. Det er mega nederen. Men hvad kan jeg gøre ved det? Det er sådan, det ligner jo ikke, jeg har fået lavet nej. Det ligner bare... Ej, nej, nej. Det er ikke godt. Nu skal jeg købe nogle ting til min sprogrejse, jeg mangler, og bare være lidt her i Waves. Okay, jeg er inde i Bilka lige nu, og det gik hurtigt. Jeg skulle have sådan noget... STD-kort til mit, når jeg skal filme her, fordi når jeg skal til Malta, skal jeg have masser af plads. Og så skulle jeg have sådan en adapter til min computer, for det er mærkeligt, men ikke bare, ja, der er alt muligt. Så det har jeg fået nu, sådan en lille pose. Nu har jeg lige bestilt en lækker ice cappuccino. Lækkert. Jeg har fået booket en ny tid på et andet sted, og de virkede mega søde og sådan
godt se, at det her ikke var helt så godt. Hey venner, det er lige Future Luca. Jeg vil bare lige vise jer. Jeg har fået lavet mine negle om, og jeg er meget mere tilfreds. Altså, de er blevet virkelig smukke. Jeg valgte at gå for en helt anden stilart, men jeg er virkelig glad for dem. I kan se, de er meget længere. Og nu valgte jeg også ikke at få orange og en lidt mere lysrød skrine. Men ja, det er sådan, de ser ud. Så nu skal jeg hjem til min mormor, og så henter min mor og jeg hende, og så skal vi op i sommerhus. Jeg har faktisk fundet af, at det er Sankt Hans i dag, så måske skal jeg lave et lille bål. Der er også noget bål nede op ved vores sommerhus. Det må jeg lige se på. Vi skal op i spa, og vi skal hygge med Alfie, og det skal bare være mega hyggeligt. Nu er jeg kommet op i sommerhuset. Jeg er her sammen med min mormor, og min mor er også. Hun tager hjem her om nogle timer. Vi skal lave en fucking sej pizza, som jeg har set på Pinterest. Det er det. Alfie er her også. Ham kan I lige sige hej til. Kan du sige hej, Alfie? Alfie, han løber væk. I kan se, min mormor og min mor er ude ved spagen. Vi skal lave sådan noget med, vi skal rense den og proppe klor i og sådan noget. Men in the meantime, så vil jeg lave pizza. Og nu skal jeg vise jer, hvordan man laver de her sygt lækre nogen. It's time for the cheese. Nu skal vi lige skylle nogle tomater. Altså lige nu ser den lidt kedelig ud, men I skal forestille dig, at der kommer til at være sådan blade og sådan noget. Så det bliver mega cute. Nu er den lækre pizza færdig, og det ser så godt ud. Prøv lige at kigge på nuttet der. I am in love. Det synes jeg, jeg har gjort godt. Nu har jeg lavet jordbær med fløde. Min mor er lige taget hjem, og nu vil min mormor og jeg se den film, der er kommet på Disney Plus, som hedder Luca. Så ja. Så har min mormor og jeg set Luca færdig. Min mormor, hun er ude og gå med Alfie. Sådan en sidste aftentur. Og jeg tænkte mig at tage bikini på og gå i Spanien. Det er så mega fedt, når det er mørkt. Det tror jeg ikke rigtig så i min Hawaii-blog. Men vi var faktisk ude, da det var mørkt. Men det kan I se i dag. Der er sådan noget fucking sejt disco-lys og sådan noget. So I will put my bathing suit on. Så er spillet tændt. Og det er virkelig fedt. Der er bare man nærmest helt mørkt, og så lyser den sygt sej. Hey guys, jeg vil egentlig bare sige godnat nu. Jeg er sygt træt. Min mormor og Alfie er gået i seng, og jeg har bare siddet lidt på TikTok. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, tryk på klokken, alt det der. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Godnat.